Det er under halvdelen af dem, som er i arbejdsstyrken. Jeg tror, det sidste tal, jeg så, var sådan noget 40%. To tredjedel af dem har ikke nogen anden skolegang end grundskolen. For de unge under 30, så er det ovenikøbet kun en sjettedel, som har bestået noget uddannelse ud over grundskolen. Så er der rigtig mange børn deroppe, og der er også mange enlige forældre. Der var en ejendomsfunktionær deroppe, som jeg så, havde sagt, at det er bare sådan heroppe, at alting tager lidt længere tid. Og det tænker jeg på en måde er meget sigende for, hvordan hverdagen er, og arbejdslivet er, og sig er mulighed til, at det hele det er lige meget. Så tænker jeg på bankdagen, og så ved jeg, at intet af det er sandt. Mine barndomsminder op fra bankdagen, det er gode barndomsminder om hybenbuske og min mormor, som boede nede i den nederste blok og lavede hvidkogt dæk, når vi var syge. Og om gangstier uden biler, som var mega gode til at øve sig i at køre på skateboard på. Men min barndomsminder er også præget af, at selv sådan en lille pige, som jeg var dengang, godt kunne mærke, at der var forskel på os fra vangdagen. Og så dem, der boede i parcelhuskvartererne rundt om, og som vi gik i skole med og i børnehaven med. Det, der var med de fleste af os børn i vangdagen, det var, at vores mor eller far, men igen selv for en 6-årig, så var der en bemærkelsesværdig overvægt af enlige mødre deroppe, det var, at de manglede et arbejde. Min mor manglede kun et arbejde nogle gange. Jeg kan huske, at hun gik på rigtig mange kurser. Og så kan jeg især huske den jul, hvor hun havde fået, det var ikke i så lang tid, men hun havde fået noget arbejde i en legetøjsbutik. Og det var rigtig hårdt, og hun skulle arbejde til sent, fordi der var one på der i december måned. Men jeg kan huske både hendes og min egen stolthed dengang, at hun så kunne overrække julegaven en Barbie-karat. Og det var altså en noget anden julegave, end det, jeg plejede at komme i skole og kunne fortælle om. Og jeg kunne også mærke min mors stolthed ved det at kunne fortælle om, at hun gik på arbejde. Faktisk den uddannelsesgaranti, som vi sagde, var også vores erhvervsskole. Det er, hvis altså du havde sådan en, og endda for hendes egen skattepenge, fordi det så var nogle penge, du havde slukket for, og din arbejdsgiver slukket for at betale skat. Vi har indført hjælp til tandpleje for de allermest
udsatte af vores borgere. Jeg tror nok, at de tusinder, trods alt, som faktisk har fået job med den ordning, er rigtig, rigtig glade for den. Og senest nu med de muligheder for at uddanne sig, som er fungerende nu, og som er det i et halvt år. Det er virkelig altså noget, som er imod de politiske tyngdelove, fordi vi har ikke et flertal for at gå tilbage på de dagpengeforringelser, som de har lavet. Men det lykkedes alligevel, fordi det er noget, som vi har prioriteret så højt. Og det lykkedes. Men ryggen til og lægge armen over kors. Nej, det gør man ikke. Man rykker noget ved os, hvor jeg er. Og må jeg bare sige, at hvis det skal være op til et parti, som i deres princippolitik, så kommer jeg nok aldrig til at blive rød nok. Jeg er ikke... Ja, det er en
Jeg er ikke travlt. Jeg beklager, han er en stor fejl. Men jeg vil altid nævne sådan for dig. Ja, det kan man. Jeg har ikke været med nogen, der tog, jeg kan huske. Du har sovet på det, så du tog. Tag jer for sig. Ja, det er ikke sammen. Twitter. Det vil vi ikke have.